Min erfaring er, at det er meget vigtigt at tage hånd om ens barns helbred og så at sige hjælpe miraklet på vej. Fordi uanset om læger er dygtige og sundhedsvæsenet er fantastisk, så er der altså rum til forbedring. Og der har jeg selv erfaring med, at hvis jeg ikke havde blevet ved med at gå til lægerne og bede om den bedste behandling og igen og igen og igen, så havde min datter ikke overlevet. Der kunne jeg godt tænke mig at høre, om nogle af jer derude har nogle erfaringer med det danske sundhedsvæsen, og hvor vigtigt det er at tage ansvar og være en aktiv medspiller.